Let's practice to speak in Danish. Housing called bolig in Danish. Following things you have to include when you speak about bolig. Type of bolig. There are different type of housing in Denmark. Apartment, rækkehus, hus, villa, studio apartment, like this. And you need to include adressen. How big is your apartment? Hvor is du af din bolig eller lejlighed? Hvad er pris for din lejlighed? What is the price of your apartment? And how many rooms do you have in the apartment? Hvor mange værelser har du i lejlighed? And hvorfor kan du godt lide at bo der? Why do you like to live in that apartment? Let's begin. Hej, jeg bor i en lille lejlighed, og det er på Vesterbro 66, stuen til Tibi, ST Tibi. Og det er 60 kvadratmeter, og jeg har 2-værelse lejlighed. Jeg har en stue, en soveværelse, et køkken og en badeværelse. De pris for min lejlighed er 5.000 DKK, inklusiv varme og vand. Jeg skulle selv betale el hver 3 måneder, og jeg kan godt lide at bo her i området, fordi det er nærhed fra centrum, og det er nemt at finde public transport. Det er nemt at handle og supermarked, og det har jeg mange gode naboer. Det er meget hjælpsom og sød, og det er meget sikkert og trygt at bo her i lejligheden.